Jeg har den her Kombi Camp Country med på festival, og det er rigtig, rigtig praktisk. En teltvogn er lynhurtig at slå op, og så har man altså tag over hovedet med det samme. Det jeg gjorde første aften, da jeg ankom, det var, at jeg slog hoveddelen her op. Det tager under 2 minutter. Jeg slår den ud, jeg behøver ikke at plukke den eller noget som helst, så står den der bare, og så har jeg sted at sove. Og en ting, der også er rigtig godt, det er, at jeg har det her faste gulv. Så uanset hvor mudret der er herude, ja, så har jeg altså fast gulv lige foran min seng. Nu viste værkuderne sig desværre ikke fra den bedste side under den her festival, så i går der valgte jeg altså at sætte forteltet på her også, så jeg lige kunne få lidt mere tørvejr, for jeg synes, det blev lidt begrænset med plads derinde. Plus, så kan man jo også sidde i forteltet og hygge sig med sine venner, og det er jo en vigtig ting på en festival. Campingcampen her, den har alt, hvad jeg skal bruge på en festival. Der er køkken med kogeblus, så jeg lige kan koge mig en kop kaffe. Der er rendende vand. Der er køleskab, så jeg kan holde min sodavand og min øl kolde, eller hvidvin, eller hvad man nu ønsker at have der. Og selvfølgelig også noget mad, for det må man ikke glemme, når man er på festival, også at spise noget mad. Selvom det at være på festival, det gælder om at høre god musik og være sammen med venner, så er det også rart at kunne trække sig tilbage og have lidt privatliv. Og her kan man altså lukke fuldstændig til. Alle vinduerne, de kan lukkes til, så man slet ikke kan kigge ind. Og det gælder altså også i sovekabinen her. Men det er jo også rart at få lys og luft ind, og så er det bare at åbne det hele. Der er masser af udluftningsmuligheder, og alt kan åbnes op, så der kommer rigtig, rigtig meget lys ind. Som I kan se, så er den ikke sat helt optimalt op. Blandt andet så mangler vi afdækningen under køkkenet, og den er ikke plukket hele vejen rundt. Men nu er det festival, og det gælder om at have det sjovt og hygge sig med sine venner. Så vi har sat den op, så den står stabilt, men at det kræves mindst muligt arbejde. Når der er masser af fest og ballade, så er det også godt at kunne sove godt om natten, og det kan man altså i den her Kombi Camp. Sengen herinde, den er uovertruffen. Man sover rigtig, rigtig, rigtig godt. Og så er den stor, så er der god plads til 2. Nedenunder sengen er der masser af opbevaringsplads, så man behøver ikke at tænke på problemer med bagage, eller stole, eller tøj, eller nu er det støvler, jeg er på, fordi det er en country festival. Der er rigtig meget plads til det hele. En anden god ting er, at den vejer altså kun 750 kg. Så har du en trækkrog på din bil, så kan den her altså trækkes af stort set alle biler, uanset størrelse. En Kombi Camp som den her, den kan jo bruges til meget andet end at tage på sommerferie eller påskeferie, eller hvad man nu bruger den til. Den kan bruges til sådan noget som festivaler. Den kan bruges til sådan noget som når man tager på familiebesøg. Netop også fordi, man kan nøjes med at slå hoveddelen her op, så tager det altså ingen tid. Og i kraft af, at den ikke kræver plykker, så kan den altså også slås op på asfalt.